Mit navn er Pia Rær, og jeg er enormt begejstret for Access Bars, som er 32 punkter på hovedet, som når du rører dem let, eller får dem rørt let, giver en lethed af alle de ting, som man har samlet op for omverdenen, som man går og holder på, slipper. Og så er det meget, meget sjovere at være til stede, når det er sket. Der er simpelthen på lørdag den 16. januar 2021 Global Bars Dag. Og normalt har det været sådan, det har været der i flere år, at vi var nogen, som underviste i bars, eller som gav bars, som mødtes og inviterede dig alle til at komme ind og prøve bars. Og så var der udsendelser fra hele verden, hvor man kunne se, hvor man kørte bars i hele verden. Og en hel masse indslag af grundlæggeren Gary Douglas og Dr. Dane Heer, Simone Milazes og Brendan Watt og mange, mange, mange flere, som oplevede, hvor man kan bruge det i skoler, hvor man kan bruge det med veteraner, alle mulige indslag. Hvor kan du bruge bars henne? Og ja, hvor kan man bruge det? Alle steder, der ikke virker. For det er vores hoved, der sætter begrænsningerne. Og når vi bliver let i hovedet, så kan vi ofte se nye muligheder. Så der plejer at være sådan en, hvor man kan samles. Og som verden ser ud lige nu, så er der rigtig mange, mange steder, inklusive Danmark, hvor vi ikke må mødes, og hvor vi ikke må sådan udveksle ting, når vi ikke lige kender hinanden. Jeg ved godt, det er en anbefaling, men stadigvæk, så er vi jo ikke interesseret i at skabe noget, der ikke virker. Det her, det handler om at skabe noget, der ikke virker. Og jeg vil egentlig gerne lige sådan vise jer, så hvis I har været inde i Access Consciousness databasen, så vil I have modtaget en mail. Men hvis I ikke har det, så kan I komme ind på en hjemmeside, som jeg så vil dele under den her video, eller sammen med den her video, på dagen klokken 4. Det starter med liveudsendelser klokken 4. Om eftermiddagen, fordi det starter i USA klokken 9 om morgenen. Så klokken 4 om eftermiddagen vil I kunne deltage, og så er det 12 timer frem. Så kan I se, hvor lang tid I har lyst til at være oppe. Så kan man være sammen med en, man kan køre bars, og ellers så kan man bare blive inspireret. Og så vil jeg sådan sige, hvis man ikke kender nogen, som kan køre bars, og man ikke kan være sammen med nogen, og man aldrig har prøvet at møde, hvad Access Bars er, så vil jeg sige, tag tre fingre, og kør dem om bag ved øret her, sådan lige om bag ved øret, og så er der sådan en indhuling her om bag ved øret. Og det er der så over den anden side, man skal holde i begge sider, og så holder man her, man kan lægge sig ned på sofaen, så man kan se udsendelserne, og så lægger man sig ned, og så slapper man af. Simpelthen bare slap af. Eller ikke slap af. I kan grine, I kan gøre lige hvad I vil, men når man holder her, eller bliver holdt her, så begynder I allerede at slippe alt det der, I lige har samlet op for nylig, som ikke har noget med jer at gøre. Alle de andre punkter, de er mere til, de er mere til, altså hvis I allerede har implementeret dem som en del af jer. Og det kan I lære, hvis I lærer Access Bars. Men indtil da, så kan I bare holde her, og sådan lige få ro i hovedet, og være med. Det er min anbefaling. Prøv det. Det er lørdag. Vi må alligevel ingenting. Vi skal holde os for os selv. Tænd for fjernsynet, i stedet for at se filmen. Se en masse muligheder. En invitation til dig. Og nu vil jeg lige holde en lille pause med optagelsen i et øjeblik. Og så vil jeg starte den live her. Ja, og så kommer live-delen. Mit navn er stadigvæk Pia Rær, og jeg har lavet en lille start lige før til alle dem, der ikke har mødt Access Consciousness. Og nu er der også lidt guidelines til jer, som gerne vil deltage i Global Bars Dag, ikke kan mødes, ikke har nogen at være sammen med. Hvad kan I gøre? Og vi har lige gennemgået at holde på Implant Band. Det kan man gøre selv på den her dag.
Og ellers så vil jeg prøve at dele min skærm, fordi at hvis du har deltaget i noget med Access Consciousness, så er du blevet inviteret til Global Barsdag, som er på lørdag. Og det er jo så ikke Facebook, vi skal ind på her. Vi skal ind på mailen. Og I har alle sammen modtaget en mail. Jeg modtog min omkring 10. januar. Så prøv at kigge i din mail. Og den ser sådan her ud. Den her ser sådan her ud. 8. annual global barsdag. Ikke? Og den er så til mig, Pia. Og hvordan gør vi så det? Det er helt gratis at deltage. Så det eneste, du skal gøre, det er at kunne gå og have en computer, eller kunne gå online og streame det. Tidspunktet, det finder du hernede under billedet. Klokken 9. Hvad er så klokken 9? Det er Houston-tid. Den kan du bare klikke på. Og så vupti. Så får du at vide, at klokken 4. Så vi starter klokken 4 på lørdag, og så kører det til klokken 4 om morgenen. Men der er muligheder, hvis... fordi vi er jo ikke ligesom op klokken 4 om morgenen ret tit. Så vil jeg lige gå ind. Så kan du gå ind, og så kan du se via linket her. Nu vil vi gå tilbage i mailen. Hvordan at det hele det hænger sammen. Det gør vi sådan her. Jeg skal lige forstørre det lidt for jer. Men så ser siden sådan her ud. Global Access Bardag. Og der er faktisk der er en nedtælling, hvis I kan se det. Der er 2 dage og 5 timer, til vi starter. Ja. Så går man ned af den her side, og så kan man se live sammen med dem ved at klikke på den her. Det er jo så ikke startet endnu. Og så er der også alle sprogene. Hvis I nu, der er ikke dansk. Der er engelsk. Så det er I nødt til at høre. Eller I kunne vælge at se, hvad for nogle andre sprog, vi vil høre på. Så er der oversættelser her. Og så er der... ellers man kan klikke hernede på den her, der hedder schedule, og man kan faktisk, det skulle jeg måske lige sige, man kan gå heroppe i toppen, og så kan man lave sit sprog op til dansk. Det gør man her i den her klik ned, så det gør man det samme. Se, så bliver det hele på dansk. Ja, og så siger den så, lige nu er den kun tilgængelig på engelsk. Så hvordan bliver det bedre end det? Der er meget, der skal oversættes her. Så vi går ned i den, der hedder schedule, og så kan man se, hvordan det hele, og hvem der går på først. Så der klokken 4:30, kan jeg se, der er det Dr. Dane her, og der snakker lidt om, hvad bevidsthed er. Så det her, det er også, hvis det er sådan, at den her video kan I også bruge, for det jeg har sagt inden. Det kommer også til at ligge i et Zoom. Den kan I bruge til at invitere nogen, der aldrig nogensinde har hørt om Access, som skal sidde hjemme med dem selv, som I gerne vil bidrage med og give det her til den her mulighed, at de ser det her måske i stedet for Netflix. Men han begynder at snakke om det. Så snakker de noget om mindfulness og bevidsthed, kan jeg se. Og så kan man se hele programmet her. De kan se mere om, hvad det handler om. Men ellers så er der her, der kommer noget, hvad der står her. Der er noget forudoptaget til os, som har en anden tidszone. Så det vil komme på den her side, et eller andet sted på den her side. Der vil der komme, sådan at man kan klikke på det forud. Altså hvis vi skal for eksempel, jeg skal være sammen med et par venner, som jeg er vant til at se, som er inde for min boble. Og vi skal være sammen og køre bars. Og så ser vi videoer, vi starter kl. 11 allerede, og så ser vi videoer inden, og dem kan I så klikke på, og så se indtil, at det faste program, det starter igen. Ja, jeg tror, det var faktisk det, jeg gerne ville sige om det her. I kan se mere om, hvad det er. Hov ja, det er som, hvis I vil se lidt mere om, hvor I kan følge det henne, og hvem det er, og så er der de lokale. Så... hvis det er sådan, at I er heldige, nu er det ikke lige nok sådan i Danmark. Men hvis I nu kender nogle andre steder i verden, så kan de prøve at klikke ind på de her, se hvor der er en gruppe nær dig,
Så hvis I kender nogen, der bor andre steder i verden, der også er lukket inde, eller som har mere frihed, så kan I stadigvæk dele det her med, og de kan endda gå hen et sted, hvor de kan få kørt deres bars og finde ud af, hvor det er henne. Og det vil være listet herinde på den her side, hvis man klikker på den her. Vi kan lige gøre det. Så se, hvad sker. Så er den her. Simpelthen, så kommer den op som sådan en liste, og så går man bare ned. Og så kan man for eksempel se i Indien, der kan man mødes, og i Frankrig, Belgien, hvor er de heldige. USA, der kan man sørge med også endnu. Argentina. Ja, så I kan bare prøve at kigge herned af. Og se, hvordan det ser ud. Så går vi tilbage til Globalt Bars dags side. Og der er selvfølgelig også en beskrivelse af, hvad er bars. Og den kan I også dele. Så enkelt er det. Gå ind på jeres mail, hvis I har fået den. Eller så putter jeg linket ind til den globale barsdags side. Går ind på mailen, klikker på linket, og så bliver I taget herover, ikke nogen, herover til den her globale barsdags side. Og så kan I bare trykke på live. Så er den der. Og den vil komme til at køre herop. Det er der, den vil være. Så kan I bare forstørre den herfra. Så enkelt er det. Jeg håber, at I får kørt en masse, bliver bars, bliver inspireret, finder en enkel i jeres husstand, I måske kunne lege lidt med det her, implantbandet og herom. Og må I få lethed, glæde og herlighed i jeres liv. Det ønsker jeg virkelig for jer. Ja. Jeg skal lige holde op med den her. Her. Tak skal I have for at kigge med.